Nürnberglovene belyser diskursen, der herskede om jøderne ved, at lovgivning fortæller om, hvad rigsdagen, hvor Hitler var rigskansler, mener jøderne ikke måtte. Og de vil undgå det ved at for eksempel at forbyde ægteskab mellem renblodet tysker og en jøde, og på den måde mindske deres udbredelse. De vil også med lovene forbyde jøderne i at være en del af det tyske samfund, så de ikke længere var statsborgere. Det gjorde de ved for eksempel, at de ikke måtte bære nationalflaget eller rigets farver. Man var også kun rigsborger, hvis man var af tysk eller artsbeslægtet blod. Der evige jude belyser det ved, at de prøver at manipulere det tyske folk til at tro, at jøderne er nogle forfærdelige mennesker, der stjæler deres arbejde og prøver at overtage deres land. De manipulerer folk med statistikker, der viser, hvor mange der er jøde ud af 100 læger for eksempel. Den er patospræget, da de bruger statistikkerne til at få folk til at hade dem. De to kilder her viser, at nazisterne prøvede at få den tyske befolkning til at hade jøderne, tror at de vil ødelægge deres samfund, og at de prøvede at styre dem ved at lave love tilegnet dem. Der blev politisk agiteret ved, at man laver en børnehistorie, der beskriver jøderne som værende farlige og skidte mennesker. På den måde manipulerer de børn til at tænke dårligt om jøderne, og de bliver så bange for dem, hvilket påvirker børnenes forældre. For hvis deres børn er bange for det, må der være en grund til det, og så begynder forældrene at sætte spørgsmålstegn ved, om det nu er sandt. Der blev derudover også politisk agiteret, da der er forskelsbehandling i svømmehallen i teksten Im Schwimmbad. Da de finder ud af, at han er jøde. De får igennem rygter folk til at tro, at jøderne er skyld i alt, og eftersom rygter er let påvirkelige på folk, tror folk på det, og sammenligner dem med for eksempel rotter, der er uhumske og beskidte dyr. Ved hjælp af alle de rygter blev det tyske folk og nazisterne manipuleret til at tro, at jøderne var skyld i alt slemt, der havde hændt dem. De to kilder her viser, hvor meget kraft politik og folk inden for politik har, hvad et enkelt rygte og en enkelt historie kan gøre ved et helt folk. For at man kan indoktrinere befolkningen til jødehad, der blev der lavet en børnebog, en bog kaldt Giftpills, altså giftig svamp. I denne bog var der blandt andet en tekst, der blev kaldt Herr Doktor. Teksten handler om en tysk pige, der var medlem af BDM, altså en nazistorganisation for piger. Hun nægtede at gå til jødelæge, som hendes mor sagde, hun skulle, fordi hun havde lyttet efter sine ledere. Hendes leder havde altid sagt til hende, Ein Deutscher darf nicht zum Judenarzt gehen, und ein deutsches Mädchen erst recht nicht. Pigen havde forstået helt fra barn af, at jøden det var fjenderne, og ville derfor overtale sin mor. Børn, som læser tekster som den her, vil tro på det og få det ind fra det de var små. De fik banket så mange ting ind i deres hoved, og de var nødt til at tro på det. Det er et godt eksempel på, at forældrene de lærer deres børn. En anden tekst der hedder De Stunde wieder das Blut, er en tekst for at indoktrinere de voksne. Den handler om en kvinde, som har været sammen med en jøde og født et barn, og det så efter er så død. Og på et tidspunkt får hun et nyt barn, og manden glæder sig til, at det skal være rent, men da hun kommer ud af barnet brunt hår og mørke øjne. Det skulle jo gerne være lyshåret med blå øjne, så den nye mand vil vide hendes fortid. Når en jøde har sat sit frø i en kvinde, vil hun altid være forgiftet. Og det mente man. Og derfor sådan nogle tekster, når man delte dem, så kom de tyske befolkning til at tro på, hvor dårlige mennesker jøderne var. De to tekster er analyseret både biografisk og læseorienteret. Der er taget fat i personernes fortid, da det gør, hvilken måde de tolker tingene på. Det er også relevant i begge de her tekster, hvem teksterne er henvendt til, da det også ses fra to forskellige målgrupper, og den ene bliver set til børn, og den anden til voksne. Og så er det også vigtigt at få konsekvenserne med, da det har store konsekvenser for jøderne, at de blev behandlet på den måde, de blev behandlet. For at besvare den her problemstilling, der har vi valgt 3 tekster, Die Stunde wieder das Blut, Ballade von der Judenhure, Maria Sendes, og Der Ball og en Schwimmbad. Og teksten Die Stunde wieder das Blut, den er udgivet i 1917, det vil sige før det tredje rige. Allerede der var der jo jødehad, og som sagt, der mente man jo, at når en jøde har sat sin frø i en kvinde, vil hun altid være forgiftet, og barnet aldrig blive rent. Så før nazisterne kom til magten, der så man allerede ned på jøderne. Så teksten der hed Ballade von der Judenhure Maria Sendes, den var udgivet i 1935, og Herr Doktor, den er udgivet i 1938, så det vil sige, at de er fra omkring det tredje rige. Digtet Ballade von der Judenhure er et digt med en masse symboler, altså symboler for, at nazisterne de havde magten,
og at jøderne ikke skulle elskes. Marie Sande, som havde en elsker, der var jøde, bliver udstillet i det her digt, og hun bliver sendt på gaden med skilt og har fået klippet håret, fordi det symboliserer, at hun var sammen med en jøde. I teksten står der også op til flere gange, de trømlen slakken mit magt, og det betyder at meget godt beskrevet, at nazisterne her har magten, og den march der, de går, den har styringen. Digtet er også analyseret nykritisk, fordi man lægger meget vægt på at nærlæse det, og dette digt er nærlæst meget, så det er fortolket på en måde, der gør, at man kan se symbolerne i teksten hænger sammen med nazisterne. Han laver også linjeskiftet mellem sige og blikte koldt, for at lægge vægt på blikte, og at hun kiggede helt koldt på dem. Og så der i 1961, der blev udgivet en bog af en tysk forfatter, han hed Hans Peter Richter, og han var ung under de her jødeforfølgelser. Og som bogen også beskriver, havde han lavet en anden bog, der hed I Was There, der fortæller, at han ligesom havde oplevet det her. Han prøver at skille, hvordan tingene var med den bog, og han vil vise tyskerne skam over fortiden. I de to tekster, der Ball og Im Swimbad, har forfatteren selv en jødeven, og da de spiller bold, bliver jøden beskyldt for at ramme roden. Og selvom ham er Hans forsvarer ham, så bliver han stadig beskyldt for det. Og der i svømmehallen, der behandler man også jøden dårligt. Og det er både analyseret nykritisk og biografisk, for her fortæller man om nærlæsning og opbygning, men også det er vigtigt at få med, hvem der er forfatter, fordi han levede under perioden. Og teksten den er så kronologisk opbygget, og den starter i en medias res, og så kan man sige, at der er en form for rammefortælling, da det bliver fortalt en historie om jøder, der skal underbygge den her store fortælling om jødeforfølgelserne under det der holocaust. For de umiddelbare konsekvenser, der har vi taget det dokument, der hedder Fascisme og Nazisme, og vi så kigget på side 242 til 243. Der ser vi, at der er blevet begået hærværk på jødiske ejendomme, der er blevet boykot af jødiske forretninger, og man udelukkede dem fra embedsmandsstillinger og andre erhverv. Altså, det gjorde så, at 150.000 jøder de følte sig nødtaget til at flygte fra Tyskland i årene 33 til 38. Så var der Krystalnatten, som Camilla var inde på, hvor der var 7.500 jødiske forretninger, der blev ødelagt, og 200 synagoger nedbrændt. Altså det her hellige jødiske, det blev simpelthen ødelagt. Så fik man forbud mod at eje forretninger og håndværksvirksomheder, da man havde frataget jøderne deres statsborgerskab under Nürnberg-lovene. Og det gjorde 150.000 flygtninge, eller 150.000 flygtede. Der var simpelthen de konsekvenser, at man fjernede jødernes rettigheder og brændte synagoger, så nødt til at smutte fra landet. Og så oven i købet, så dræbte man 6 millioner jøder. De middelbare konsekvenser, der kom for diskurs mod jøder i det tredje rige, er for eksempel de debatter om, hvordan det nazistiske parti kunne få sådan en magt i den tid, hvor jødeforfølgelserne hændte. Men det er ikke den eneste konsekvens. Der var en forfærdelig skyldfølelse i den tyske befolkning efter 2. verdenskrig på grund af de rædsler, og den fascistiske og nazistiske diktatur havde medført. Det er en skyldfølelse, der hviler tungt på tyskernes skuldre, en tung byrde. Men ikke bare for den tyske befolkning hviler der en tung byrde, også på tysk og europæisk kultur. Jødernes tro mindskedes markant eftersom der blev dræbt 6 millioner jøder. Vores samlede konklusion bliver derfor, at antisemitismen altid har været der, men først da nazismen den tog til, og Hitler han kom til magten, der var det, at det udviklede sig. Altså man lavede mange forbrydelser og så videre, og de blev gjort mod jøderne. De blev behandlet som skadedyr, og i dag er Tyskland i skam over deres fortid.